velkommen til dagens valg. Her kommer Birte. Hvad bliver med? Klar til dagens første valg? Ja! Hvad kommer du? Eller så. Der er 5 piger tilbage. Skal vi starte på nu? Ja, det synes jeg, vi skal. Hvad er det med det? Hvorfor står du? Han er sgu nok lidt for lille til mig. Hvad er det for lille? Ja, det er sgu nok på flere punkter. Du er stadig til mig. Nu tror jeg ikke, det er Frank. Er I klar til at være med Frank? Roll it. Det her er som mit arbejde, det er Lillevad Skole. Og herinde, der venter min meget artige supersøde klasse, 9A. Det er sådan her, jeg bor, og det er også her, jeg er meget overbrændt. Lederbunden, det er nogle gange, vi skal på arbejde hjemme. Man må ikke spille med lederbunden derhjemme, og så tænkte jeg ikke synes, at jeg tage med hjemme. Der er 3 piger tilbage. Er det okay? Hvad så? Jeg siger, at der er 3 piger tilbage. Hvem var det? Hvorfor slukkede du det? Jeg tror så ikke, at man kan kun 2 bolde. Du er stadig til? Ja, men altså, jeg synes bare, han virker så charmerende og så sjov, altså. Hvordan kan man ikke lade være med at være tæt på det, altså? Og Frank, jeg talte nogle af de elever, skal vi høre, hvad de siger? Ja, de siger, som er rigtig gode. Ja, altså, han fortæller os altid en ordentlig livshistorie. Jeg har brugt et kvarter i vores frikvarter på at stå og snakke om, han har fundet en hund i sin garage på jorden, han har der i så skal han ud og snakke med alle folk om, hvem der er. Og så altid psykologi, og hans børn, de er bare så søde, og reklamerne for Kvickly også, altså. Ja, hans sjove, det er sådan, at står sådan midt i ting, står han står og ryster med sin hånd. Ja, de tænker godt, hvordan de var med det. Ja, så må jeg have fuldstændig helt til kaffe. Glemmer sin kåre, jeg tror, der er 5 kopper oppe i klassen, og ligesom, ja, så går der roligt at glemme en kåre. Nå Frank, der er sgu kun 1 pige tilbage. Kan du se, vi kan gå ud med Linda? Det kunne da rigtig godt, det bliver rigtig sød ud. Så kom herop. Vil du se et kys? I vil godt spille noget musik. Hvis I vil se, hvordan dagen gik, så bliver hængende. Ja, hvad skal det være? 3 toast. Nej, 6 toast. Og en stor flaske vin. Okay, lad os have noget. Nej, tak. Super. Nå, for eksempel man lægger mig selv. Ja, men jeg er jo lærer. Og ja, jeg elsker ligesom det der at lære børn. Hvor er det sjovt. Jamen, daten, den har jo været super fantastisk. Jeg synes, hun er en rigtig dejlig pige. Jeg tror faktisk, jeg vil tage en tur med hjem i taxaen. Altså, jeg synes, daten, den er så fed. Altså, jeg elsker hans jokes. Han er bare så morsom, altså.
Tusind tak.